Det her er vores sygeste prank. Ja. Damn, den falder ind, når de sætter sig. Den skal ikke se sådan der. Ja, vi skal lige ændre den. Ja. Sådan der. Så bare sæt den ud i kanten. Det er neden, hvis det ikke virkede. Ja. Bare sådan der. Og det er fedt, at de kan ryste den. Uden den falder af. Men lige snart de sætter sig, så. Damn. Det er crazy. Det her, det er på. Det er på. Freya is the goal. She's dead. Kan du ikke sætte dig her? What? Hvad fuck er det? Hvad hedder det? Okay, come over here. Come over here. We have a trap for you. Easy bro. We have some questions for you. Okay, if you please. It's for the year's DVD. Jo, det er fandme rigtigt. Okay, prøv at sætte dig, og så stiller vi dig et spørgsmål. Det er meget vigtigt. Meget vigtigt. Okay. First of all... Nej! Ej, hvor er du ondt! Sæt dig i den. Kom nu, Anna. Vi... Nej. Nej! Bare sæt dig. Og så skal vi lige finde ud af... Sæt dig nu fucking, den ene går imod mig. Ja, okay, kom. Er du så sæt dig? Owned! Ultimate prank! Et par spørgsmål. Nice, du gider ikke. Yes! Okay, prøv at se. Du sætter dig i hængekøjen, ikke? Og så stiller vi... Nej. Bare sæt dig i den. Ja, kom nu, Mathias. Den her mobil. Ja. Fuck. You will know the shit. Du skal sætte dig i køjen. Ej, det var sgu ikke så god, Erik, som de andre.